Hej alle sammen, nu kan I se, at jeg købte 5 Labubus. Jeg vil lige unboxe dem. Jeg vender lige tilbage, når jeg åbner den. Jeg har lige taget den op af posen, og min storesøster har lige lægget den op af ned i kassen. Det er den anden sjældne, så vi kan lige se det. Jeg tror, det er den der. Jeg håber, jeg så får den der. Her kan I lige se den. Næste kasse. Det er den her. Den går jeg med nu. Jeg håber sådan, at jeg får den. Eller den Secret eller så. Vil I se den nu? Jeg fik den Secret. Shit, den er pæn. Se. Den ligger jeg lige helt sammen med den anden. Jeg er meget tilfreds indtil videre. Det her bliver den næste. Nu tager jeg den op. Den er pæn. Den her fik jeg den anden dag. Den her bliver den næste kasse. Den anden sidste. Jeg røver lige posen op, for jeg har ikke så meget tid tilbage. Nu kommer den. Secret. Nu har jeg 2 af dem. Se de 2. Nu til en Labo 3. Jeg håber sådan, at jeg får den. Alle det der. Jeg er lidt ligeglad. Og den her en på endelig. I må få lov til at se først. Jeg er lidt skuffet. Tak fordi I så